Hej folkens, i dag skal vi lave video nummer 3. Og jeg ved ikke rigtig om det er en sjov bane. Og hvis I ikke ved hvordan man putter den her på, så er det dernede i hjørnet. Du kan lige hente den med. Og så kan du bare klikke. Så kan du bare føre dig selv afsted. Skal vi lige herop. Godt. Kan vi komme derover? Kan vi? Kan vi komme derop? Kan vi? Ikke. Godt. Godt. Nu skal vi bare derned. Det lægger fandme lidt. Og jeg aner ikke om det er dårlig kvalitet for jer. Jeg vil prøve at få lavet om på det. Så I kan bare skrive det ned i kommentaren, hvis... Fuck. Fuck ja. Fuck. Ej. Au. Hvad? Nu vil vi have hævn. Ej, men det kan gå rundt. Det der er en spy. Det ved jeg bare meget. Nej, det var det ikke. Glem at se. Glem det. Jeg ved godt, at jeg er helt jung, men sådan lyder jeg ikke i virkeligheden. Det gør jeg ikke. Kom så. Au. Der er en, der skød på mig. Så gør du noget. Stå bare der og glor. Au. Fuck. Ej, nu må jeg ikke være på det røde. Nu skal jeg være på det blå. Og de har lige taget vores fucking kasse. I hvad? Det der. Fuck. Godt det her er svens for. Hey, det er en spy. Nej, det er det ikke. Puha. Ved I hvad? Jeg går op og tager den der. Det er lækker. Jeg tror det er Fraps, der er lækker. Ved I hvad? Vi prøver lige at sidde lidt stille. Ved I hvad? Vi prøver lige at stå lidt stille. Det er lækker. Fy. Vi står lidt stille. Det der vil vi ikke have. Vi går tilbage. Nej, det er lækker. Puha.